Hej, jeg hedder Martin, og jeg er frivillig ved Selvhjælp Randers. Mere specifikt inden for det, der hedder naturlig selvhjælp. Og i naturlig selvhjælp, der er fokus på natur og fællesskab og gode snak om det, der fylder. Det er ret fedt at være frivillig, synes jeg, fordi man på samme tid kan gøre en positiv forskel for andre, og også lave noget, man godt kan lide. I går for eksempel, der var vi herude på Nordre Fælled, hvor jeg går nu, og lave mad over bål. Det var lidt udfordrende til at starte med. Det regnede, og der var et vådt bålsted. Men det endte med at blive en super hyggelig aften med god mad og gode snakke ved bålet. Og det er egentlig et godt eksempel på, hvad naturlig selvhjælp det kan. Det her med at skabe mere værdi i hverdagen. Og det er egentlig også en del af DNA'et i Selvhjælp Randers, hvor det netop handler om at skabe hjælp til selvhjælp. Jeg kan i den grad anbefale at være frivillig, og selvfølgelig særligt hos Selvhjælp Randers, fordi det giver nogle rigtig gode oplevelser. Og også fordi, det oplever jeg i hvert fald, at det engagement og den positivitet, jeg kommer med, den får jeg mange gange igen. Så hvis du har mod på det, så bliv frivillig. Hej.